Den næste kategori hedder Årets Sociale Spil. Den bliver uddelt af Godmorgen Danmark, der jo med den selvudråbte mester i skihop, Thomas Bense. Hver onsdag morgen på TV2 sørger for, at danskerne får computerspil til morgenkaffen. Lad os lige prøve at se en gang, hvordan han egentlig griber det an. Endnu en succeshistorie her på hovedbanen. Godmorgen Danmark, baby. Det er helt vildt med mig. Jeg tror den er peaked i dag. Rent termæssigt. Og de andre eksperter. Vi ses. Bense, han er altså godt nok ved at være kraftedeme godt nok træt af ham, men altså, han er herinde hele tiden. Og en af den mærkelige årsag ender jeg altid op med, at skal lave de her indslag, hvor han så sidder og promoverer sin egne lorteindslag og sin egen lortehjemmeside. Han kommer faktisk også nogle gange, selvom vi ikke har ringet efter ham eller brug for ham, så sidder han bare derude og spiser morgenmad. Al vores morgenmad, der er aldrig noget til gæsterne, og han drikker oceaner af kaffe. Hvad er det, det jeg vil tale om? Hvis du synes, altså det er dans, det der, det... Vi kan også tage noget andet. Jamen, hvad det er det her? Fedt. Det er fedt. Okay, hvad med det hernede? Men pludselig er ikke hans fucking degenererede familie også med herinde. Så sidder de også i sofaen. Ja, det er jo Andreas, det er jo Jakob, det er jo Peter, det er jo Søren. Der er 88 gøgeunger i den der familie, den ene mere skilleret end den anden. Hvorfor er din brød med helt nu? Som helt ærligt, så ved jeg det faktisk ikke. Fordi... De vil bare gerne fjernsyn. Ja, præcis. Og det er det her virkelig potentiale for at gå galt. Jeg har heldigvis ikke set hans forældre, men de må kraftede med også lige, jeg ved ikke hvad. Altså, jeg bruger den jo bare lige til at skifte kort med. Han synes, det er den fedeste spillecontroller, han nogensinde har set, så... Du har ikke forberedt dig en skid? Nej. Det gider jeg simpelthen ikke på at høre. Lola, hun sidder stadig. Thomas, Bense er droppet. Og så prøver jeg, er der ikke nogen dernede, der kan bruge ham til et eller andet? Altså, vi gider ikke at have ham rendende mere. Pak du bare det her sammen, du, og så... Så kommer jeg igen næste onsdag. Nej, det tror jeg faktisk egentlig ikke helt, du gør. Det her, mine damer og herrer, det er cremen af seriøs og kritisk journalistik på TV2. Til at overrække den her pris, den næste pris over sociale spil, kommer her Godmorgen Danmarks Cecilie Hoder og gadget-ekspert David Gullager. Tag godt imod dem. Havde jeg vidst, at det var en rød baggrund, så havde jeg ikke taget den her top på. Den her kategori, den dækker over det sociale ved konsol- og PC-spil. Det vil sige, at alle jer og jeg, vi kan hygge os med spil, hvor vi spiller guitar, eller vi synger, eller... Ja, kæmper mod hinanden. Ja, det er en kategori, der har vundet meget i det seneste år. Og den kategori, jeg selv er meget, meget stor fan af. Og det sociale i denne her henseende er jo ikke at tage fejl af. Men dog, jeg mener, jeg er faktisk ikke helt særlig god til den der kategori. Ej, det er vist ikke så meget tvivl om, men... Taber vind med samme sind. Og lige præcis, taber vind med egen sind. Ja, samme sind. Egen sind. Bense, jeg har scoret. Værbaben. Bense, hvad havde du med heroppe? De nominerede er... Årets sociale spil. De nominerede er... Guitar Hero 5. Udviklet af Neversoft. Distribueret af Activision Blizzard Nordic. Guitar Hero Metallica. Udviklet af Neversoft. Distribueret af Activision Blizzard Nordic. The Sims 3. Udviklet af The Sims Studio. Distribueret af Electronic Arts Danmark. Wii Sports Resort. Udviklet af Nintendo. Distribueret af Bergsala. Kan I klare spændingen? Det lyder som, de godt kan. Ja, der er meget, meget stille. Vi tager den lige på den lidt voldsomme...
Hvad er her? Jeg sige, klar? Bjerghus kunne godt klare det. Jamen, shit. Vinderen er... Wii Sports Resort! Årets sociale spil. Wii Sports Resort. Udviklet af Nintendo. Distribueret af Bergsala. Yeah, Wii Sports have really been a huge movement all over the world, and we are really great, appreciated that we are a big part of this game. And we want to thank everybody who voted for this game, and of course Nintendo, who made it, so thank you very much.